Velkommen til endnu en dag. Ja. Yeah. Der er faktisk mange, der har spurgt om, hvem er I afsted på ferie? Og det er mig, Bertrand og mor. Men vores far, han er ikke med, fordi han skulle lige lave noget arbejde og alt muligt. Så det er lækkert. Hola. I går der var vi ude og lede efter Johnny Depps hus. Vi fandt det ikke, desværre. Men i dag der skal vi bare hygge. Hvad? Nej, hvad? Det er det sgu da ikke. Hvad er det? Det er Bjarne. Nej, færdig. Det er sgu da Johnny, mand. Johnny, han har købt sit hat herinde, hver. Det kan være, vi møder Johnny alligevel. Hola, Johnny Depp. Is he here? What? Har Johnny Depp købt det hat? Han siger simpelthen, det er Johnny Depps hatte. Og hvad, jeg skal have sådan en dyre? Minder lidt om min anden hat, ikke? Øv, bøv. Det var ikke Johnny Depps hat. Han havde bare været inde i butikken eller noget. Og vi skulle ikke have en hat. Men det var en lækker butik. Øv. Want to eat something? Han spørger, om jeg vil købe noget. Show it, show it. Han spørger, om jeg vil købe noget. Det ved jeg ikke. Okay. Ja. Der bliver taget billede. Ja, ja, ja. Hola. It's a YouTube. Hvad kan vi her? Bær? Vi skal lige smage. Hvad fik for helvede? Ej, jeg er fandme dårlig. Ej, hvad var det? Og marcipan et eller andet. Marcipan? Ja. Fanden. Vi har købt sådan en ting, så jeg lyder som en and. Ja! Yeah. Skal vi prøve den hver? Nu har jeg den i, og nu skal vi få skræk, folk. Hvad siger du? Okay. Nu vil jeg få skræk de der japanere bagfra over på bækken. Så undeligt søgt. Skygger parret. De blev sure. Hello, where are you from? Switzerland. You're very beautiful. Thank you. What about me? Me too. I'm also beautiful. Bye bye, girls. Yeah. Hej. Så scorer Albert damer. Okay, for lige at tage det. Hvad sker der? Hvad laver du? Det var ikke så godt, vi fik en til at gå. Selfie. Hola. Is your hair? Ja. Yeah. Nice. I love your hair. Thank you. Bye bye. Bye now. Vi kommer til et spansk pølsemarked. Det er så spændende her. Der er mange råvarer. Der er det hele her. Altså jeg har det ikke som om jeg er i Spanien. Jeg har det som om jeg er i Japan eller noget. Disco-kugle, du. Can you dance disco? Ja, yeah, disco. Så er der nødder. Hvad er Frike her med? Frike. Hola. Gigi. Vi har fundet vlogger John. Han går også, vi følger lige efter ham. Han går også og vlogger. Han filmer det hele. Det er vlogger John. You're also filming. You're filming. Oplevet så mange mennesker i hele. Ej, der var du med her. Vi er lige efter en anden. Hvor fanden var du med her? Jeg var inde og filme med grøntsager. Jeg mistede mor. Har vi? Mor. Where are you from, girl? Italy. Italy. I'm also from Italy. Agito. Agito, Saturday. Haha. Italy. So, bye bye. Det var nogen fra Italien, jeg har snød dem. Mor, hun tager billeder. Marked. Vi skal ud herfra. Ja, kom. Big selfie. Der står en eller anden dame der. Smager den godt? Is it good? Is it good? Good. Ja, good? Ja. Bare to gange Oreo. Oreo. Vi er inde på lækker donuts. Så mange donuts for 11,5 kroner. Billigt. Hvad fanden er det, hun laver, mand? Hun er ude efter mig.
Hej, hej. Ja, nu vifter hun bær. Hun vil have dig. Hun kan godt lide dig. Det er julemanden. Sælgerne. Det der sker, det er alle sælgerne, de simpelthen har skrevet. Det er godt, at de er bange for mig. Det er på grund af, at nogle gange kommer der politimænd, og så må de ikke stå og sælge alt det der, så de lige alle sammen løber ned med det hele. Det er alle sælgerne, du. I kan se, politiet er efter dem. Det var sgu da meget sjovt at opleve, at de lige stak af. Vi kom til sådan en park nu med en masse hus, eller der var små i hvert fald sagt. Og så var det hårdt, Albert. Ja, det var hårdt med bær. Ja. Jeg har fundet ud af, hvor musikken spiller fra. Der er sådan noget boblebadsparty lige herovre. Nej. Det er simpelthen en spansk skole, det der. Det ville vi gerne være med til, var bær. Ja. Kan vi ikke? Vi går ikke i skole mere. Eller bær gør stadig. Kun et år mere. Gandalf. Det er flyvende Gandalf, det her. Gandalf. Han tror, jeg skør. We have the same hat. Han ved det godt, han gider bare ikke indrømme det. Han flyver bare. Hvad laver du, bær? Det er fandme varmt. Det er varmt. Men lige nu, da vi har sat os ved en klippe, og vi er godt beskyttet, fordi at hele klippen, den er simpelthen dækket med net, så der kan ikke falde sten ned i hovedet. Det er jo en hel ørken. Det er en hel ørken, og vi kommer til parken, og det er virkelig som at være i Saudi-Arabien eller et eller andet. Gaudi har bygget alt det derinde. Verdens længste bænk. Er det det? Ja. Det er verdens længste Johnny. Bænk. Og han har bygget alt det, vi kigger på. Han er den mest populære i Barcelona. Bare. Det er åbenbart ikke Johnny, det er Gaudi. Jeg tror, det var mig. Der er to søde, der tager selfie her. Can I also be en selfie? Der kan vi også. Hey. Der har boet Gaudi i 20 år. Her er meget smukt, og det blev bygget for mange år siden, så det er endnu smukkere. Hvor bær? Hvor er bær? Der er bær. Hold kæft, hvor er det varmt, mand. Men man skal opleve sådan nogle ting, når man er i Barcelona. Det er mor, der gerne vil. Vi vil gerne ligge hjemme på hotel og slappe af, men det kan man ikke få lov til. Så er der også nogle piger, der til selfies der. Vi har sat os på café for at slappe af. Yeah! Ah, hello, hello. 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 Vi har lige fået spist, og status er simpelthen lige nu, at vi skal se på en gammel kirke. Og hvorfor? Fordi vores mor gerne vil se den. Mor, hun vil altid se kirker, så det er Gaudi, der har bygget den kirke. Ja, og mor, hun vil altid se kirker. Hvorfor vil du det, mor? Det er flot. Jamen, det kan det være, at I også synes, det er flot. Lad os se kirken. Som I kan høre, så er der i gang med at blive bygget på kirken. Det er simpelthen fordi, at det tager 200 år at bygge den her kirke. Gaudi, han startede med at bygge den i slutningen af 1800-tallet, men den er flot. Hallo. Hallo. Det er danskere. Følger I med på tuben? Ja, ja. Altid. Ej, hvor nice. Hvor er de bor hen, drenge? Roskilde. Roskilde. Ringsted. Det er familien. Kan vi vinke? Der mødte vi lige nogle danske fans. Mor, du må simpelthen blive ved kirken. Vi gider ikke det kirke mere. Mig og Bær, vi begynder at lege ved legepladsen. Yeah! Kæft, hvor er det sjovt, mand. Ja. Gå her. Wow, det er vildt svært at gå på det her. Wow! Ja, YouTube. Hvad siger du? YouTube. Hello. What is your name? Nicola. YouTube. Kom så, Albert! Er du okay? Jeg slummer faktisk virkelig. Vi kommer tilbage til hotelværelset, og mig og Bertil, vi skal til at filme et video, hvor vi spiser pølser. Men lige nu spiser bad chips, og vi kan ikke filme, fordi det larmer for meget, fordi der er så mange skolebørn. Jeg skal ikke vise vores udsigt. Altså det her, det er, så har vi sådan en lille terrasse her. Meget lille. Så er det derude. Men vi skal til at spise pølser nu. Nej. Velkommen for de frølandske frølser. Stop den her lige nu. Stop. Hvad sker der, Bær? Vi skal filme. Vi er blevet færdige med at spise pølser. Hold kæft, hvor var de klamme, mand. Prøv at kigge. Var de klamme, Bær? Det er virkelig træt. Mig og Bertram, vi har spist pølse, og den video, den kan I... Ja. Og den video kan I simpelthen tjekke ind på Novo Plevos kanal. Men mig og Bær, vi stopper simpelthen vloggen herfra. Vi har haft en super... Okay, here we go. Come on.
Og det var vores tur til Barcelona. Vi tager hjem i morgen, og vi har haft en fantastisk tur. Vi tager hjem i morgen tidligt, så der kommer ikke flere vlogs. Det ser jeg. Så vil vi lige lave en lille skud ud til vores fætter Victor. Ja, han ligger på hospitalet her. Gør han? Det ved jeg ikke, men han har i hvert fald brækket benet her i sommerferien. Så hilsen til dig, Victor. Det er vores fætter Victor. I er rigtig søde, hvis I lige går ned i kommentaren og skriver god bedring, Victor. God til dig, Victor. Men tak fordi I så med. Husk at like og følg mig på Instagram, Albert Dyrland. Snapchat, Albert Dyr. Instagram, Berlin the One. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej. Hey.